Hej, vægt! Så blev det 2019, og du får dit årshoroskop her. Jeg starter med januar og slutter ved december 2019. Hver måned får du et kort sammen med et tillægskort, et godt råd, om du vil. Og så slutter vi af med at få en krystal. For 2019 en krystal, du kan styrke dig på. Men lad os komme i gang. Der er mange kort, vi skal igennem. Vi starter i januar måned med verdenskortet. Verdenskorten er en afslutning af cykluser. Det er en følelse af, nu begynder nye ting, nye begyndelser. Det her med virkelig at åbne dørene for nye ting, og det her med endelig at føle den her samhørighed i, hvad du føler indeni og hvad du mærker, og hele den her følelse af at være i harmoni med dig selv. Verdenskortet kommer med nye begyndelser, den kommer i den grad med afslutning af cykluser, og det her med at kunne se tingene klart og føle sig fri og glad. Så virkelig en god start på året. De gode råd, det kreative underværk og følg din lidenskab. Så du er i den grad på vej op af kulkælderen. Husk at lytte noget mere til musik, fordi musik hjælper dig i den grad i 2019. Spil noget musik, hvis du selv er i stand til at spille på et instrument, eller slå dig løs på tangenterne. I det hele taget kreative talenter vil være godt at få gang i januar måned for dit vedkommende. Februar måned, der har du The Empress. The Empress kommer også med nye begyndelser. Hun kommer med et barn til den barnløse. Hun kommer med det her med at være grounded. Det her med at se tingene knivskarpt. Hun stoler på sin intuition. Hun stoler på sig selv. Så du er enormt selvsikker, når du kommer til februar måned. Du ser tingene enormt klart. Det gode råd, det er delfinen. Vær ubekymret og glad. Så vid, at der i den grad er fremgang for dig i februar måned. Delfinerne svømmer rundt i vand. Vand det er følelser. Så du er i den grad i harmoni med dine følelser i februar måned. Marts måned, der har vi The Empress. The Empress er også en symbol på din intuition. Han starter nye projekter op. Han ser tingene for, hvad det er. Han er enormt målsat, så du har ligesom sat din kærlighed på et projekt, som du virkelig tager hul på, når du kommer til marts måned. Du får ligesom lagt den her plan og finder ud af, hvordan skal du spille din kort for at få den bedste gevinst muligt. Og du ser ikke de her forhindringer, og selvom der er forhindringer, så er det ligesom om, når ja, men det er der en løsning på, fordi du har virkelig nåleåndet for at se tingene før de sker. De gode råd, det er, at englen Gabriel hudbringer af kreativitet og håb. Så igen, de kreative sider er på spil. Lad være med at begrænse dig rent kognitivt. Kaster ud i det. Også selvom at det måske ikke virker som en god idé til at starte med. Men lav en brainstorm, fordi det er ligesom om, at du har brug for at finde de kreative idéer frem. Og selvom det bliver lidt stort til at starte med, så kan du altid indskrænke dig efterfølgende. Så brug din fantasi. Marts måned kommer med naren af nye begyndelser. Det er nye skridt mod nye forandringer. Det er succesoplevelser. Det er følelsen af at opnå noget rent konstruktivt. Vi har skibet, der kommer ind med gode nyheder. Så der er i den grad også gode nyheder til dig, når du kommer til april måned. Det er en fed måned for dig. Det gode råd, det er dragen. Opdag dit mod. Så også det her med, du bliver altså mere og mere modig. Det er jo også det, at naren står for, og man har brug for mod, når man starter nye begyndelser. Så vid, at du er stærk. Maj måned er stavenes S.
Stavenes S kommer med nye begyndelser. Det bliver du lidt overvældet over. Du tænker, ej, kan det nu være rigtigt, at det her det sker for mig? Og nu har jeg ventet så længe. Igen, der har vi kreativiteten på plads her, fordi vi har malerpaletten, og vi har tegnebrættet her, og vi har bøgerne. Så måske du går i gang med at læse, når du kommer til maj måned. Måske du ansøger om at komme ind på dit drømmestudie i maj måned. Men der bliver i hvert fald åbnet for nogle nye døre med mulighed for videreuddannelse i maj. Minder er på tegnebrættet. Påskøn minder om din kære. Så måske at du har mistet en i maj måned, som du mindes i den her periode. Juni måned kommer også med nye begyndelser, og igen kærlighed er der på tapetet. S'er er altid en ny begyndelse, så det er nogle enormt stærke kort, du har fået, kære vægt. Bærernes S kommer med vitalitet, kærlighed. Det kommer med følelsen af at være i harmoni og glæde. Så virkelig en positiv forandring. Vi har parforholdet, der kommer flyvende her. Så er du single, så er det virkelig i juni måned, der er... nu skal jeg lige se, maj, juni måned, at der er nye begyndelser for dig. Søg viden. Så igen det her med, at du får begynder at læse og undersøge nogle ting omkring din måske omkring din partner, måske omkring nye skolekammerater, måske er det dit stamtræ, du er i gang med at søge viden omkring. Så har vi juli måned. Juli måned er to mønter. To mønter handler om at træffe en beslutning. Hvad er det for en beslutning, du skal tage? Du vejer ligesom dine muligheder. Du svinger lidt i din, jeg skulle gøre sådan her. Men det her over, det er altså også lidt spændende. Jeg ved ikke lige helt, hvad for et valg, jeg skal træffe. Men du har altså mere fokus på en side, end den anden. Så hvis du har svært ved at træffe et valg, når du kommer til juli måned, så skulle du måske slå plat eller krone, fordi hvis du siger, nej, jeg vil hellere have det andet svar, så kender du allerede svaret på forhånd. Jeg håber, det gav mening. Men der skal altså træffes en beslutning. Og du har fået af godt råd, legender, lær af dem, der inspirerer dig. Så måske du skal kigge lidt rundt i dit netværk, når du skal træffe den her beslutning. Hvad er det egentlig, jeg gerne vil? Og jeg har altså lyst til at sige, at den her beslutning, der skal tages, omhandler enten det her med at læse om at søge en videreuddannelse eller omkring et kursus. Det har i hvert fald påvirkning omkring dine finanser. Og så har vi august måned. August måned, der har du bærernes knægt. Han kommer med glæde. Han kommer med kreativitet, så der er ikke den grad kreativitet på tegnebrættet. Du skal ud og finde dine kreative sider frem. Og det er fuldstændig ligegyldigt, om det er maling, om det er at være kreativ på den måde, du formulerer dig verbalt, eller om det er skriftligt. Men du skal simpelthen være lidt mere kreativ, tænke ud af boksen, fordi det åbner altså nogle nye veje for dig, nogle nye muligheder. Og for dig, der er single derude, der kommer bærernes knægt altså med et tilbud om kærlighed. Det gode råd, det er penge at finde vejen til overflod. Så der er altså også positivitet omkring penge. Nogen får måske endda overrækt en lille sum penge i august måned. Så har vi september måned. September, det er mønternes knægt. Mønternes knægt skal tage en beslutning om, hvilken retning han skal gå. Så måske du er startet på studie i august og finder ud af, at det er sgu ikke rigtigt det, jeg gerne vil. Hvad er det så, jeg skal? Skal jeg tage et sabbat over, eller skal jeg tage ud og rejse? Men der er i hvert fald et vejskifte på vej. Står du ikke lige og skal starte uddannelse, så kan det være sådan noget med, jamen
jamen, skal jeg blive boende i den bolig, jeg er i nu, eller skal jeg flytte? Skal jeg blive på den arbejdsplads, jeg er på nuværende tidspunkt, eller skal jeg finde noget andet? Skal jeg blive den afdeling, jeg er i på nuværende tidspunkt, eller var det måske på tide, at jeg kom over på en af de andre afdelinger? Men der er altså noget luftforandring på vej, og det er altså en beslutning, du har lyst til at træffe, fordi du keder dig der, hvor du er. Så for nogen handler det altså om at gå ud af et forhold for at finde din vej, din retning. For nogen handler det altså om arbejde, og for andre handler det om studie eller arbejdsgange. Der er i hvert fald noget, der skal træffes med, hvilken retning du går. Det gode råd, det er enhjørningen, påkald lykketræf, så du er altså særlig, du har særlig meget held, når du kommer til september måned. Vi har alle blomsterne, blomster kommer med selvudvikling, så du er virkelig i et godt element, når du kommer til september. Oktober måned, der er der altså nogle konflikter, du skal se i øjnene. Og der har du altså tænkt dig at tage kampen op imod det, der forstyrrer. Her er det en drage, men det kan være konflikter i en arbejdsgruppe. Det kan være konflikter i forhold til en ven, en kammerat, du er kommet lidt op og tottes med. Men det korte af det lange, det er det her med at se sine frygtige øjne og så rent faktisk konfrontere problemet. Så uanset om det er en person, der er tale om, eller om det er ens situation, som du er bange for at tage springet ud i noget nyt, så tager du altså springet, når du kommer til oktober måned. Og der er virkelig, altså, der er virkelig udvikling på vej til dig. Det gode råd, det er nye begyndelser. Påbegynd dit nye liv, og vi har fuglen Fønix, så det er som om, at når du tager den her beslutning, og du konfronterer det, der sker i oktober måned, så åbner det altså døren for en helt nyt univers for dig. November måned bliver altså lidt barsk. Det bliver følelsen af, at der virkelig er modvind, det er op ad bakke, og du kæmper, og du knokler for at holde hovedet over vandet. Men vid, at det er bare et spørgsmål om tid. Det gode, når vi har tier, det er en afslutning. Så der er altså nogle ting, du har slås med, når du kommer til november måned, hvor tingene ligesom løsner sig og langsomt bliver bedre for dig. Men det er altså lidt sejt at komme igennem november måned. Det gode råd, det er, at du skal se din frygt i øjnene, frigøre dig fra frygtens magt. Så igen det her med, altså den her konfrontation. Der er altså en konfrontation, uanset hvor meget, at du prøver at flygte fra den, så bliver den altså ved med at komme tilbage og hjemsøge dig, indtil du har gjort noget ved det. Tænk over, hvordan det resonerer på dig. December måned 2019, den afsluttes med forandringshjulet. Forandringshjulet kommer med nye begyndelser, nye forandringer, og det er simpelthen hele tegnebrættet, der er oppe og vende for dig. Det kan være arbejde, det kan være lykke, det kan være kærlighed, det kan være måske en ny bolig. Nyt arbejde, nyt kærlighed, måske du venter dig og simpelthen skal nedkomme i december måned, måske du bliver gravid, men det korte af det lange er simpelthen noget nyt, der kommer til at ske. Lykke i julet, det giver sig selv, lykke der kommer ind i dit liv, tingene vender sig. Hvor i november måned er tingene surt, og det er op ad bakke, så vender det sig i december måned, og nu begynder tingene at vende mod de lykkeligere tider. Det sidste kort, du har fået, det er det gode råd, som hedder De syv himmelske dyder, nøglen til godhed. Og igen, der har vi stjerneskuddet. Når der er et stjerneskud, så må vi ønske. Så hvad er det, du ønsker dig? Hvad er det, du gerne vil opnå? For du skal nok opnå det. Du skal bare tro på dig selv. Det allersidste kort, det er, hvilken krystal, der kan styrke dig i 2019. Og du har fået en safir. Tag det roligt. Din sundhed, glæde og overflod kræver en rolig tilgang til dit liv og arbejde. Det var dagens ord. Jeg ønsker, du får et helt igennem fantastisk år. Tak fordi du kiggede med. Smid en besked og kommenter opslaget, hvis du har lyst til det.
og vi ses i det nye år. Ha' det godt. Hej!